gøre det igen. Oh. Så nu. Okay, nu skal far slaske mig, og så skal du tage et billede. Prøv at tage en gang til Emilie til, hvor du lige rammer en lige i hovedet. Nej. Jo! Nå. Jeg gjorde det ikke med vilje. Det var fordi, Slår du foden, Emilie? jeg gjorde mig sådan en bog. Wow! Hvordan kunne jeg det her? Jeg vil gerne se det her. Bog! Jo, vi så får Julius tage pus på det. Okay. Okay, Mika, så får du den her. Okay, Mika. Nej, ikke den vej. Undskyld. Det var bare... Ja, men så ryger hun lige på hovedet ud over det. Så pust den i munden. Emilie, igen. Ja. Jeg gjorde det med stikkeren. Er det sjovt, Emilie? Nå, det er godt. Mere. Okay. Er det ikke bare sjovt? Er det ikke bare sjovt? Åh, det ser sjovt ud. Okay, nu laver jeg en mega. Ja, er det hvad du kan. Jeg skulle gøre sådan der. Ja. Og sådan der. Ja, var det en mega? Nej, det var ikke mega. Ikke den vej, ikke den vej.